Mit navn er Tobias Faber, og det her er min aflevering 7 til Anders. Hvad er den eksponentielle funktion, hvorunder betydningen af a, b og r? A, det er fremskrivningsfaktoren, og det er, at hvis a den er større end 1, så er udviklingen voksende, mens hvis at a er større end 0, men mindre end 1, så er udviklingen aftagende. B, det er konstanten, og den kaldes begyndelsesværdien, hvilket er den værdi, vi starter med fra hvis x er lig 0. R, det er den procent, den stiger med hver gang. Hvordan bestemmes A og B ud fra 2 punkter? Gennemgå bevis og vis eksempel, I selv har lavet. Okay, A og B bestemmes ud fra de 2 punkter ved at A, det er x2 minus x1 over kvadratroden af y2 divideret med y1. Og B, det er, du kan bruge en af punkterne, hvor der du så skal sætte din a-værdi ind, og så vil det enten være y1 divideret med a i x1'ene, eller y2 divideret med a i x2'ene. Først for at finde a i mit eksempel, der har jeg sagt, at mine 2 punkter, de er 4 og 7, og punkt 2 er 8 og 10. Så for at finde a, der tager vi først, at 8 minus 4 over kvadratroden af 10 divideret med 7, hvilket giver mig en a på 1.09. Og for at finde min b, der tager jeg så og sætter a ind i det første punkt, altså mit punkt 1, og det giver mig så 7 divideret med 1.09 i fjerde. Hvilket vil sige, at der får jeg en b på 4.958, hvilket giver mig funktionen f af x lig 4.96 gange 1.09 i x'ene. Forklar begrebet fordoblingstid og vis et eksempel, I selv har lavet. Okay. Fordoblingstiden, det er, hvor langt du skal gå ud af x-aksen, før funktionsværdien er fordoblet. Funktionsværdien, det betegnes t2. Så i mit bevis, der har jeg valgt, at min funktion, det er y lig 323 gange 1.12 i x'ene. For at finde fordoblingstiden, så skal vi bruge t2 lig log 2 divideret med log a. Og a, det er jo vores fremskrivningsfaktor, hvilket er den her. Så for at regne det ud, så tager jeg t2 og siger, at det er lig med log 2 divideret med log 1.12, altså vores fremskrivningsfaktor, hvilket giver mig t2 lig 8.823891298 i anden, som jeg ikke rigtig kan bruge til så meget. Så for at finde ud af et bedre tal, så bruger jeg approximate at 5 digits, hvilket så giver mig det rigtige svar, hvilket er t2 lig 6.1163. Hvilket vil sige, at så mange gange skal vi gå ud af x-aksen, før funktionsværdien er fordoblet. Forklar eksponentiel vækst. Eksponentiel vækst er, hvis du har noget at gøre med en faktor, eller noget at gøre med en ting, der vokser eller aftager med en fast procent per tidsenhed, så er det, at der er tale om en eksponentiel vækst. Det var det for nu.